Jamen, den sparer noget nedslidning, det er primært det. Det koster selvfølgelig også en operatør, men jeg tror ikke, der er nogen, der har lyst til at lave det, den robot laver 24/7. Vi står her på Carlsberg i Fredericia, og på det her site, der producerer vi øl, cider, læskedrik og cocktails. Tilbage i 2017, efter at kolonnen var taget i brug, blev der besluttet at implementere cobots for at få den her gevinst og aflaste operatørerne i deres opgaver. Altså for vores vedkommende har en cobot sparet penge, og den sparer slitage på medarbejdere. Den største udfordring, vi har, det er, at de materialer, der kommer til robotten, de skal helst stå på samme måde. De skal, nu er det her i tilfælde med pap og bånd rundt om bunderne, de skal helst sidde på den samme måde hele tiden, for ellers så får du nogle udfordringer. Det bedste ved de her cobots, det er, at vi har frigivet vores operatørers tid til at kunne udføre andre opgaver. Det andet kæmpe fordel, det er arbejdsmiljø. Vores operatører skal ikke lave de her gentagende handlinger ved at flytte tappemateriale fra en palle hen til maskinen. Og der vinder man jo også rigtig meget med ikke at have arbejdsskader eller sygdom i forbundet med det, som også er en stor omkostning for en virksomhed.